igen. Vi har lige optaget en video, men den gik i Mangustab, fordi det lækkede alt for meget spillet. Nej, det var ikke spillet af netværket. Og vi kom lige midt i en bane, så... og den er faktisk slut lige om lidt, fordi vi lige har tabt. Så vi tager en mere bane. Jesper. Nej. Det er skidt. Nej. Nu har jeg tabt. Okay, jeg klipper lige her, fordi indtil næste bane kommer. Sådan, så optager vi igen. Ja. Jeg skal lige sætte kameraet. Det er forkert, Tobias. Hvad fanden er forkert? Ja, nu går banen i gang. Er det sådan? Er det sådan? Sådan. Sikker? Ja. Perfekt. Super. Perfekt. Ja. Og jeg spiller Scrapyard, og du bruger en M4A1. Og den fik? Det er en M16. Det der skulle en Det er M4A1. MA41. M4A1. Nej, MA41. Nej, MA41. nej, det skulle ikke sådan med det. Prøv at se, M4A1. Der står M4A1. Er du dum eller hvad? Nej, fælen og syg og kamera, der er kun 29, der har set den. Hvad for en? Den der er kun 29, der har set den. Hvad for en? Den der fælen, den der Emil. Før var der 31. På vores kanal er der 31, altså. Der er alle, der har set Tobias og Malte. Malte, vi skal sgu da ikke høre det der, når vi optager, mand. Malte. Og vi må heller ikke bande. Gør det. Gjorde du? Gør det. Din næse. Malte. Vi skal ind på kanalen, Tobias. Når vi Der er også kanalen, Tobias. Ja. Og jeg bare så er det Jesper, der spiller. Nu op, mand. Ej, vi har slet ikke præsenteret dig, Jesper. Nej. Nå, men det er så Jesper. Ej, undskyld YouTube. Vi har ikke lige tænkt over, at vi skulle... Det er fordi den anden video, vi lavede, den, som der gik i Mangustab, der præsenterede vi ham, og... det har vi så glemt nu. Men ja, vi har en ny gæst. Malte, stop det der. Ja. Vi har en gæst, og det er ham, der spiller. Han hedder Jesper. Kan du sige hej, Jesper? Ej. Det kommer også altid. Det var ikke Så håber jeg ved en ordentlig prof. Ja. Jeg håber, I kan... vi kan også lige, ligesom den anden part 2'eren af Call of Duty. M2. Hvis I vil have, så kan vi godt spille Call of Duty 4 Modern Warfare Stat. Ja, det kan I lige skrive i kommentarerne. Inde på kanalen eller sådan noget. Hvis I gerne vil have det. Sig nej. Med Black Ops kan vi også det der Red Dead Redemption. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption har jeg. Men vi kan da ikke spille Black Ops, det har vi ikke. Nå, der er jeg. Så kan jeg tage det med. Ja, okay. Så vil du tage det med en dag. Hvis du kan frem, god idé, Jesper. Det er jo en. Se under på den her. RPD. Er den god? Ja, det synes jeg. Jeg skal jo høre god. Skal høre Jamen med FMJ. Hvad for mjød? Nej. Ved du ikke det? Jo. Det er siger du så. Jeg kommer til at bande. Jeg skal lige give mig selv en lussing. Jeg skal lige give mig selv en lussing. Jeg bandede igen. Fordi vi er... Mette, du ved godt, de kan ikke høre dig, når du sætter helt over. Kan I høre mig? Ja, de kan ligesom heller ikke svare. Havde du ikke, at man når man skal lade med den der APD? Jo. Skid ham, man. For helvede rundt ham. Ej, jeg kom til band igen. Au. Det er synd for dig, Tobias. Du ikke slå dig Jeg selv. må ikke bande. Nej. Og så kan kopter. Jeg ved, hvordan man får kålblot og pro med det samme. Eller Malte, skal vi... Nej, bare gemme jer. Nu er noget taget. Studio Quaid. Tis. Og du må ikke bande, selvom du bandede lige. Nej, jeg tissede. Jeg tissede. Nej, jeg tissede. Jeg skal lige slå en brud. Lækkert.
Bare et call. Det er sådan noget, der er en modspiller. Så mange skud brugt, og bare mange. Ja, men nu var jeg også done it. Har I counter UV sat til? Nej, jeg tror ikke. Men man kan ikke få alle titles uden at hack. Jo, hvis man kan blive 10. Ja, men Malte han var på sin gamle bror, der sagde han havde alle sammen. Ja, jeg ved ikke. Det havde han ikke, det kan han ikke. Men det kan du uden at man skal være prestige 10 for at få den der prestige 10. Og man skal være prestige 9 for at få... Ja, men jeg følte ikke rigtigt, vi var inde i og så da vi spillede mod dem, så spillede vi ind i online, og så fik vi alle tingene. Ja. Hvordan fik han dem? Skud nogen. Man skyder. Skudte han bare en, så fik han alle ting. Du er styr her. Okay, farvel YouTube. Der er ikke så lang tid tilbage, vi kan ikke optage mere. Hvorfor ikke? Fordi der er ikke mere plads. Du se. YouTube. Den grønne, den skal være fuld. Okay, jeg tror bare, vi stopper her. Nej. 3, 2, 1, 0.